swing round. Come on, babies. Han lavede simpelthen freaking awesome. Det skal man næsten ikke sige på YouTube, hvad han gjorde jo. Altså, jeg er ret sikker på, at den ikke var helt god, den der, med mindre de er i krigstid og røven af hinanden. Men det er så godt ud, Luca. F-16, der lige smutter ud igennem hul, eller hvad man kan sige derude, hvor jeg parrede kameraet ud. Jeg hørte dem komme, og de lød som om, de kom rimelig lavt. Jeg tror, de var i gang med at tage højde, da de passerede. Og så er det, da han er ude imellem, så den første, han ruller mod, eller krænger mod, altså mod, jeg kan sgu ikke huske, om det er styrbord eller bagbord, men i hvert fald så krænger han højre over, og så følger op, ham, der ligger bag ham, følger rundt med mod højre, og så er den anden ude af synet, den, altså den første, der gør det. Og så ruller han halvt rul til den modsatte side. Hold kæft, det er så fedt ud. Nice, det var også bare det. Hej. Der er ikke noget. Der er intet helt som vores gamle, gode gamle, trofaste F-16, ja. Det bliver skidt med det nye. Ja, sådan er det. Hej.